Aftens næste pris, det er den, der bliver kaldt årets publikumspris. Fordi TV2 er en kommerciel fjernsynsstation, så har man simpelthen valgt at sælge et sponsorat, så prisen kommer til at hedde noget andet i år. Og jeg kan sige, man har fundet en af de helt store inden for den kommercielle branche. Derfor hedder prisen, og hold fast, der er noget at fortælle børnebørnene, Mentors Up to You-prisen. Og det er den pris, vi nu skal have overrækt. Prisen er intet mindre end fantastisk. Der er rigtig mange nomineret i den her kategori, og derfor vil det simpelthen tage for lang tid at vise en video. Så jeg har øvet mig. Jeg har tænkt mig nu at læse alle de nominerede op, som det er hurtigst menneskeligt muligt, og endda også i alfabetisk rækkefølge. Og de nominerede er Aura, D&D, Kato, Klumpen og Raske Penge, LOC, Lucas Graham, Malte Coyne, Medina, Niklas, Rasmus Sebak, Shaka Loveless, Tim Christensen and The Damn Crystals. Så lad os da lige give dem en hånd. Og vinderen af årets publikumspris, eller Mentors Up to You-prisen 2012, er Rasmus Sebak! Tusind tak alle sammen. Og ærligt talt, hvor er det bare vildt at få lov til at komme til sådan en fest her. Jeg har lige været ude at spille, og jeg har set, at jeg har vundet 2 priser, og det her er den 3. Jeg er overdrevet lykkelig. Tusind tak alle sammen. Jeg har altid drømt om at vinde en Mentors Up to You-pris. Så den er jeg rigtig glad for. Men ærligt talt, jeg vil gerne have lov til at sige til jer alle sammen, til jer, som bruger min musik til daglig, at det betyder rigtig meget for mig at få lov til at lave lyd til jeres livs soundtrack. Det betyder alt for mig. Tusind tak, fordi jeg får lov til at have det bedste job i verden. Mange tak alle sammen. Tusind tak. Tillykke, Rasmus. Vent lige lidt. Skal jeg ikke følge dig ned? Meget gerne. Skal jeg bære noget af det her? Kan jeg lige følge dig ned på vejen? Pas på, du ikke falder. Tak. Og jeg er også glad for, at du kunne komme, Rasmus. Tak. Hey. Ja, klap dig ham. Satan.